Velkommen til Tulane Show After Dark. Mit navn er Sebastian. Jeg er vært på After Dark videopodcasten, som er en videopodcast, der handler om de afsnit, der har været i løbet af ugen. Og den her uges afsnit kan du trykke på linket, og så kan du se afsnittet. Hallo, det er Sebastian. Hallo? Hvem er det? Hallo? Det er Peter. Hvorfor ringer du til mig? Hallo? Ja, hvorfor ringer du til mig? Det er din bror, kom her ned til mig. Jamen, jeg er ligeglad med, hvad min bror laver. Prøv at høre, jeg er i gang med at lave en videopodcast, så du skal ikke ringe til mig. Farvel. Nå, ja. Fem stjerner på iTunes og 5 stjerner på YouTube. Dagens sponsor er den danske metode. Hallo, hvem snakker jeg med? Hallo? Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Jeg går ind i en tunnel, så du kan... Nå, den danske metode. Dagens podcast er sponsoreret af den danske metode. Kunne du tænke dig at tjene 100.000 vis af dollars? Så har du chancen med den danske metode. Den danske metode er startet af Søren Jensen. Søren har gået på universitetet, og han er ikke matematiker. Han har bare fundet en måde at tjene millioner af kroner på markedet for binære optioner. Og nu vil han dele den med dig. Du sætter bare pengene ind på en konto, hvorefter den danske metodes algoritme investerer dem. Se penge rulle ind for øjnene af dig. Hvad helvede? Hallo? Hvem er det? Hallo? Er det Hassan? Nej. Det er Sebastian fra Too Late Night Show. Det ringer til After Dark-episoden. Men hvornår kommer der min pizza? Jeg har ikke... Hvad foregår? Jeg har ikke nogen pizzaer. Jeg er et late night talk show. Så du skal ikke ringe til mig efter pizzaer. Du sætter bare pengene ind på denne konto, hvorefter den danske metodes algoritme investerer dem. Se pengene rulle ind for øjnene af dig. Jeg startede i går, og jeg har allerede tjent over 10.000 kroner. 10.100 kroner. Så gå ind på www.dendanskemetode.dk i dag, og du behøver aldrig at arbejde igen. Så. Ja, det var i hvert fald spændende. Men uden udsendelse med Rasmus Brohave. Hvem er det her? Hallo, hvem snakker jeg med? Louis i pizzeria, goddag. Ja, goddag. Det er Sebastian. Hvorfor ringer du til mig, Hassan? Og du skal have pizza? Nej, jeg skal ikke have pizza. Du har ringet til mig. Oi. Ja, hvad skal jeg vente på? Ja, goddag. Ja, goddag. Det er Sebastian. Hvorfor ringer du til mig? Du er sulten. Du skal have pizza. Du skal have durum. Jeg er sulten, men jeg skal ikke have pizza og durum. Jeg skal spise senere. Prøv at høre her, Hassan. Jeg skal spise om lidt, så jeg kan ikke få pizza og durum. Okay? Så du må... Du spiser... Hvor? Du spiser her, og du spiser... Nej, jeg spiser derhjemme med mine forældre, ikke også? Ikke? Og jeg havde besøg af Rasmus Brohave i går. Og det gik rigtig fint, hvis du skulle spørge for nogen. Så hvad skal du have? Hvad er der en skid, mand? Nu slår vi den her mobil. Nu er den slukket. Puh, nå. Denne udsendelse... Udsendelsen i går med Rasmus Brohave vil jeg bare gerne sætte nogle ord på og sige, at det gik godt, og det gik fint. Fordi der er... hvad hedder det? Man kan sige, at Brohave var jo en mulighed også for at komme tættere på Guldtuben. Og Guldtuben er jo et af mine store mål som YouTuber. Og ligesom vinde den.
Og det tror jeg, mine chancer forøges med, efter at Rasmus Brohave hjalp mig. Og så var det interessant at høre om Flat Earth. Ligesom... Som... Hvad fanden? Slut. Hallo? Hallo, hvem er det, der hele tiden ringer? Goddag, du taler med Kasper fra Call Me. Jeg ringer, fordi vi har et rigtig godt tilbud på dig, til dig. Jeg kan se, at du lige nu er på vores mellemplan, hvor du kun får 20 GB data. Men jeg kan så give dig det tilbud om, at vi kan hæve det op til 50 GB. Ja, men det er ikke noget, jeg har lyst til at tage i dag. Okay? Det er Sebastian. Hvem er det, jeg snakker med nu? Er det Call Me igen? Nej, du snakker med Jørgen fra 3. Jeg hører, du har snakket med Kasper fra Call Me. Og jeg vil bare sige, at vi har ikke rigtig godt... Vil I godt lade være med at stoppe med at ringe til mig, for jeg kan ikke lide det. Så fik vi den. Jeg tror, de ringer selv her. Til Jonathan og høre. Vi skal nemlig have en ny husmusikant i Tudelen. Ja, hallo, det er Jonathan. Hej Jonathan, det er Sebastian. Det ses. Det må man sige, det er mega seriøst. Jeg vil bare lige høre, jeg har et spørgsmål til dig. Sebastian, vil du ikke lade være med at ringe til mig? Jo, det kan du tro. Jeg ved ikke, at du har ringet til mig rigtig mange gange, men så gør du det med skjult om, og nu hvad fuck? Ups, det var bare lige en lille mistake. Jeg vil bare lige høre, om du er interesseret i at blive husmusikant nu, hvor Kåre var stoppet. Til dig, eller hvad? Jamen, Sebastian, jeg tror bare, vi løber den her. Kan du have det godt med ham der? Kan du have det godt sammen med Lovecrest og sådan noget? Ja, okay, helt sikkert. Okay. Så det var bare det. Men så tror jeg ikke, der er med at sige en tusind tak for i aften. Hvad var det? Jeg bliver tjekket. To sekunder. Ja, to sekunder. Hallo? Det er sjovt, har du bestilt nummer 8, eller hvad? Nej, jeg har ikke bestilt pizza. Jeg måtte ikke få pizza. Hvad, jeg tænkte, har du nummer til den der blondine der? Ja, jeg kan sende det til dig. En lille pizza. Det var vist ikke meningen. Jeg ved ikke lige, hvorfor den kom nu, men det gjorde den i hvert fald. Men tusind tak for i aften. Der er ikke mere at sige en igen næste uge, hvor vi besøger Niklas Bender. Og... Hallo? Hallo?